чудесна рибица. Her trille det op af. Vi passer på dig nu. Find de skyer til mig. Hvordan vil du have dem? Du skal afsikre din pistol, inden du kommer her og spiller smart. Jeg vil have de fucking mål ud! Gennemsnittet! Han slår jer ihjel, hvis der er noget, der går galt. Der er ikke noget, der går galt. Jeg fucking knipper jer, er du med? Kom ind, far. Sæt dig ned. Det bliver så fucking hyggeligt! I er nogle pragtfulde piger. I skal være velkommen til at få en ridetur en anden gang.